de første 55 minutter, og havde også på et tidspunkt i anden halvleg, der havde Sigtor, som faktisk tog tre rigtig gode muligheder, havde to friløbere uden at kunne score. Her er der så schweizerne på spil, ikke offside der, og en mulighed for at Tille komme foran, og det gør de. Vincenten, om ikke Fabian Frei bringer Schweiz foran her efter 3-54 sekunder. En sand ønskestart for schweizerne, og nu er de derfor alvor presset i islændingerne. De fik meget plads til det, Schweiz. Ja, det er typisk nok, de skal ind i vand jo. Jeg vil gerne have først, det kan vi ikke engang se her, så kommer Kakiri også med, og så løsner en central midtbandspiller i det her tilfælde Frei sig, og ja, det er sådan endnu næsten, at du får kanten langt ind. Det volder Danmark kæmpe, kæmpe store problemer, og der er Schweiz sådan helt vildt god. Han har sådan en suveræn afslutning, må vi så sige. Fabian Frei fra St. Gallen. 1-0 til Schweiz. Efter mindre end et minut bedre, kan de ikke forlange det. Hold da op. Nej, det er jo næsten ikke til for islændinger her med at gøre.